Vi har om linolsyre. Det er en essentiel omega-6 fedtsyre, som vi skal indtage gennem vores mad, da vi ikke selv kan lave det. Det er opbygget af hydrogen, oxygen og carbon, hvilket ser sådan her ud. Carbon har 2 elektroner i den inderste skal og 4 i den yderste, sammen med 6 protoner og neutroner inde i kernen. Oxygen har 8 af hver inde i kernen, 2 i den inderste og 6 i den yderste. Hydrogen har bare 1 proton og 1 elektron i den yderste skal, som også er den inderste. Tal lidt højere. Den kemiske formel for linolsyre, den er C18H32O2, og den stregformel ser sådan ud med en carbon-atom i hver knæk og en dobbeltbinding her og her. Så er den også bundet på en HO og en O. Ja, og så har vi om stoffet er upolært eller polært, og der kan vi se på stregformlen, at den har 32 hydrogen- og carbonbindinger, som alle dem er upolære, og så har den 2 bindinger, der hedder carbon og oxygen, som begge to er polære, og siden at der skal til 4 upolære til 1 polær, for at det går op, så kan vi se, at stoffet er upolært, og derfor er linolsyre ikke vandopløselig. Ja, vand er polært. Ja, vand er polært. Er stoffet essentielt og livsvigtigt? I forhold til, hvor meget man skal have dagligt, der anbefaler ADT, at man får ca. 12 gram af det dagligt. Der kan man spise 400 gram chips, det har vi udregnet, det at man skal få 3 gram per 100, og så er vi egentlig bare ganget det op, så det passer. Så det er 400 gram chips anbefalet. Det næste spørgsmål, vi så svarer på, det er så, er stoffet giftigt i større mængder? Vi har været inde og søge lidt frem. På LD50, der står der, at man skal have ca. 3 gram per kilo, man vejer, og så er det dødeligt. Dog er det her udregnet fra rotter, eller med data fra rotter, fordi vi ikke har nogen menneskelige data, der er ikke nogen, der lige har haft lyst til at teste det. Så der går vi ned og siger 3 gram per kilo, så udregner vi først, hvor mange gram skal vi have af det, eller hvor mange gange skal man have 65 kilo dreng have. Han skal så have 175 gram for at dø af det, hvis det er rent. Så går vi herover og siger chipsene, der er 100 gram i, så vi siger per 100 gram, der skal man have. Okay, så går vi fra de rene her, der går vi tilbage og ser, hvis vi dividerer det med 100 gram, så skal vi have, de her 65. For så at gange det op med hvor mange, for ligesom at få hvor mange kilo det her kommer i, og hvor mange gram man så skal have rent i chips, så får vi de her 6.500 gram, og ned til 6,5 kilo. Okay? Når man så har spist 6,5 kilo, som 65 kilo vej, så dør man af.